Espresso er noget, som jeg rigtig gerne har ville lave og servere på Geranium i mange år. Men jeg har ikke rigtig kunne finde det, den rigtige måde at gøre det på. Og igen, jeg føler, at det her med at lave en espresso eller en kaffe, det skal foregå foran gæsten. Der skal være noget, det skal sættes op, det skal iscenesættes på en måde, så gæsten får mere ud af kaffen, end bare at få den placeret foran sig og drikke den. De skal opleve, hvordan kaffen bliver brygget. Men det lykkedes mig at finde den her, i virkeligheden håndbrygger af espresso, som benytter sig af den, som brygger kaffens kræfter. Det er jo sådan, at når man laver en espresso, så det pres, som kommer fra det vand, som kommer igennem, er afgørende for, hvor hurtigt det løber igennem. Jo højere presset er, jo højere trykket er, jo mere bliver kagen presset sammen, og jo langsommere løber vandet i virkeligheden igennem, og jo mere ekstraktion får man. Den her er super cool, fordi det er Pete's muskler, der afgør, hvordan kaffen bliver, og hans pres. Men vi har malet kaffen, som man gør rigtig fint til en espresso. Vi bruger en ristet kaffe, som ikke er ristet for voldsomt, men den er stadigvæk ristet, som man vil riste en espresso-kaffe. Men i den lettere del af det, fordi vi gerne vil have en espresso, som samtidig har bærfrugt og syrlighed, og ikke er drevet af de her karamel- og chokoladenoter så meget, og den bitterhed, som man også kan opleve i en espresso. Nu fylder Pete noget vand i den øverste del af kammeret, som ligesom er det, der skal presse igennem espressoen. Han har presset sin kaffe i selve holderen og sat den på, og nu skal der laves et tryk. Og rent set skal man bruge rigtig mange kræfter for at gøre det. Vores piger har gået i styrketræningscenter længe for at kunne lave en fornuftig espresso. Længere tid tager det faktisk ikke at lave. Og når man laver det der tryk, så får man også en god creme på det. Og det var ligesom tanken bag den her kaffe, var ligesom at lave noget, som gæsten kunne følge med i, hvad der skete, frem for at der bare kom en eller anden kop frem fra et baglokale med en espresso i.